Hvad fanden har det her, mand? Det er så hårdt at stå her og få den i brunnen. Mugjast! Så er vi ved City Swingers på Amager, og vi venter på Munk. Det er så fucking irriterende, man. Amir er jeg heller ikke. Goddag! Her sexer vi. Er det her, vi skal hænge Munk op? Der er en masse glory rooms, der kan man selvfølgelig også stå og kigge ind i det, der hedder parrummet. Hernede har vi jo gangbangrummet, og der kan man lukke den til. Så kan man jo ikke se noget, hvis den bliver lukket. Jamen, det kan man godt. Er der nogen, hvor der bliver lukket, og så er der nogen, der bare står her? Ja, så står de gerne der og kigger, hvad der foregår. Kom indenfor. Det er kors. Der er kors også. Og her, der må man også godt... Der må man også knalde. Nå, det er et dejligt sted. Så der kan folk godt lige prøve at komme herned. Er I varme? Ja. Må vi godt bruge rekvisitterne? Den der kan slå ret hårdt, og den kan lave nogle sygemærker. Fedt. Ja, den her? Ja, den kan slå ret hårdt. Så hvis man ikke... Nej, den må selvfølgelig ikke proppes ind nogen steder. Ja, du er et man. Hvis du skal have pik eller fingre, så kommer herover til City Swinger. Munk, du skal bindes! Åh, jeg tager noget. Det er bare rør, man skal spørge først. Må jeg røre? Det er altså aldrig måde før. Det føles hyggeligt på den uhyggelige måde. Hvad foregår der i baggrunden? Hvad, skal vi i gang, eller? Jeg vil lige sige til vloggen, kære vlog. Os her, hej corona. Vi har test alt sammen. Jeg tog analtesten herinde. Fra Kina, den der analtest? Ja, det var positivt for gonorrhea. Så kommer jeg til at tisse op på maven. Ja, bare gør det. Det var nok ikke lige sådan som i hovedet, eller? På stroben og sådan noget. Hæng mig lige op, bror. Hvad er det her? Er det halsbånd? Nu ved jeg, hvordan Mango har det. Nå ja, jeg har sgu da oplevet det her før. Trækker dig med ligesom tyngd i kraften. Nervositetssveden kommer bare nu. Skal vi kraftede med i gang, mor? Ring 1-2, nu går det galt, for jeg ved ikke, hvad jeg kan finde på. Og så kig i kameraet. Men jeg skal lige have fokus på dit ansigt. Det er jo lige der. Hvad laver du? Ikke noget. Leve med streg. Hold kæft, det ser hyggeligt ud, mand. Svanser du den, Joachim? Næh, jeg får bare dækket min bums, din bums. Rum går salt. Må jeg røre? Klar. Prøv lige at lægge dig ned. Nu kommer vi. Nu er vi der. Det er det. Kommer længere ind. Give it me. Er det en du har lagt? En du har givet ud. Hvad er det, vi larmer for? Er det hjem, du har lavet? Er det hjem, du har købt? Er det hjem, du har givet ud? Skål! Bror! Det er bare en citronkage. Ja, lad mig lige skære den ud. Det er lige meget, mand. Lad mig lige skære den ud. Sådan der, ikke? Det er godt, Jokke. Det er rigtigt. Wow, det er det, der gjorde det. Det der... Det gider du ikke. Du stinker bare her, mand. Åh, de dufter faktisk meget godt. Timian. Med timian. Jeg skal gerne bede om madro her. Wow, jeg tænkte, hvad der pisser her. Nej, jeg har lige fået en ny sko, mand. Har du fået en ny sko, mand? Jeg har tre unge hjem, skole, hjem, to, tre. Har min lige en citron her. En citron? Har han sagt noget sjovt i dag, Balten? Ja, til et kursus eller til et forretningsmøde, eller... Så bare skriv løs, og nogle gange må også gerne tegne. Har det fint, har det godt, tager det easy. Hvis du kan, i stedet for at lente så meget frem, så være lidt mere ret. Så du ikke går for meget over hende. Authorizing. Thank you.
Den her, den fik jeg af Balkens søn til Balkens bryllup i gave. Nu kommer den i brug. Tak, Kian. Har du klart, du skal køre hjem, eller? Jeg skal også brække mig. Lad mig være. Jeg blev helt fuld. Stop nu. Primetime? Ja, det er det. Åh, så er det gået forkert. Jeg skal over i anal time. Anal time. Er det ikke so ho? Det er so the ho. Ja, so the ho. Tak. Rigtig god aften. Primetime! Må jeg røre? Jeg må røre. Du vil gå væk nu. Mor, jeg banker. Du får ikke noget ud af det. Sådan er man rører. Ingelingelingdings. Hva? Ja, det er jo det, man gør sådan noget. Så det, som der kommer til at ske nu, det er... Var det fint? Okay, jeg filmer. Tag en tår. Ja, okay. Det er sådan, prøv at kigge her. Hallo. Hun er brækket hale på hele tiden. Kom, vi skal hjem nu. Kom. Wait. Hey. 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 Fuck nu af med dig. Hvem må røre for helvede? Hey, støvsuger, man. Må. Er du noget respekt? Kan du bare være irriterende? Jeg mener, der er forgrænsning, man. Har det fint, har det godt, tager det easy. Hun vil gerne smale på en squeeze. For fint, det stadig lever. Jeg følte, det var en voldsom take, det der. Tak for i dag, it's Yen Rap! Yen Rap! Skal du bruge, mand? Så er vi tilbage igen. Vi er hjemme hos Balken, Slotsruinen. Det er fandme nederen at være et objekt. Ja, velkommen til sommerhuset her. Fuck, det er koldt, man. Bruger den lidt langsommere. Prøv at se lille tåen. Den vender på siden. Ja, det er sgu ikke, fordi mine tager de meget bedre. Men der, de havde ikke noget filmfri. God! Hvad får I nu flækker der? Hvad filmer vi for hele tiden, mand? Det er vores bror fra Mexico. Hey, what? Hey, what? Du kan se, det er nu er det endnu koldere. At stå foran de her mennesker bare sådan i hævnebukser, det synes jeg kunne være en smule grænseoverskridende. At du så står du og filmer, ikke? Det gør det ikke bedre. 3, 2, 1, nu. Ej, det er drenge. Det er dressing for at springe. Kom du. Jeg skulle også, jeg fik lidt på mig. Jeg følte virkelig, jeg ondt. Jo, husk ikke lige nogen. Brr. Ej, der lugter bare af kage. Det er nonnerne. Oscar, lad mig fylde. Er I klar? Ned på knæ. Yen Rap! Har du med noget vand, tror jeg? Jeg frelser dig. På kroppen eller hovedet? Men jeg tror, vi... Vil du bare have den hældt ud over dig? The key is not to overcook, you're just searing the outside. Kan du aldrig hjælpe? Nej.
Jeg har taget over til her nu til den køge. Amir, han har ringet til dem, man kan tage et bad hos dem for 25 kroner. Er det rigtigt? Ja, bare kom over sådan her. Jeg var på svingeklubbet i går. Hvis der er nogen af jer, der er interesseret i at eje mine brugte underbukser, så kan I finde dem i Slagelse. Så kan I finde dem i Slagelse. Derop. En lille minde fra underbukser til slotsruinen for putte lugter. Lugter nede i mine bukser, for det lugter sgu da lidt af lort.